slukker helt. Lad det blive som det var. Kom nu, ikke lad mig hænge. Lad os få tændt op i bålet, vi har sovet længe. Så meget vi kan, så meget vi skal, der var så meget vi skulle. Tiden den er knap, der er så meget vi kunne nå endnu. Så sig det til mig, sig mig, kan du se mig, sig mig. Har du plads til mig i dit schema, sig mig hvad er dit tema. Jeg har så mange idéer, og gav for 1000 flere. Bare vi kunne tage en sidste tur med bussen der. Sidste omgang, bare en runde til. Hvis du kalder, så er jeg klar. Sidste omgang, før vi slukker helt.